Ja, velkommen til denne tutorial, som i dag foregår i Photoshop. Og den effekt, jeg vil snakke lidt om i dag, det er en, hvor der involverer gradient-værktøjet. Og jeg så den første gang på nettet for efterhånden 15 år siden, 20 år måske, hvor en ung fyr på 9 år eller sådan noget havde vist den på et seminar i USA, hvor han tilfældigvis var kommet over den. Og den effekt, som vi vil prøve at lave noget, der ligner, det er den her, hvor man kan sige, jeg synes selv, det ligner sådan lidt, det er meget organisk, og en flot krom-effekt, metal, der er bukket et eller andet. Og for at kunne lave den, så laver vi lige et nyt lag, og jeg fjerner den her sådan, måske kan bruge den senere, men vi kan prøve at lave en ny. Og for at kunne lave den her effekt, så skal forgrundsfarven være sort og baggrunden hvid. Og hvis den ikke står til det allerede, så kan du trykke på tasten D, så vil den sætte den. Og heroppe i forløbsfarven, der skal man vælge sort til hvid, som jeg også har her. Og så bruger vi den der. Man kan også prøve at lege med den her senere, men lige i dag, så tager vi den her effekt der. Ja, den type forløb. Og det er simpelthen bare at tegne nogle fra sort til hvid. Og så kan man jo stoppe, når man synes, at nu er den, som man gerne vil have den. Og der kan man se, i forhold til den, jeg havde lavet på forhånd her, så er det noget anderledes. Så der er sådan lidt tilfældighed over det. Selvfølgelig efterhånden, som man arbejder mere med det, så kan man måske, hvis man gerne vil have, at de skal ligge helt rigtigt, så må man arbejde sig frem til det. Og der kan man selvfølgelig også lægge noget over. Jeg har prøvet at lave en her, hvor den i stedet for sort-hvid, har prøvet at lege med, hvor jeg har brugt rød i stedet for. Og jeg synes, det er en meget fed overflade, det får, som ser rigtig lækkert ud. Og man kan jo også, hvis man vil lege med det, vil kunne lave en farve over. Så hvis jeg kunne lægge en blå nuance over, så kan vi sige, at den skal i stedet for at være multiply, så får den det her udtryk. Man kunne også lave den i andre. Og der man så kan gå videre, det er jo at sige, at man kan jo bruge effekten for eksempel på noget tekst. Og nu kan vi prøve at tage det med det lag, jeg har lavet der, ved at lægge holde alt tasten nede, så simpelthen lave en clipping på den. Og der kan man se, at jeg har på tekstlaget har jeg lagt jeg har lavet et bevel and emboss og lavet en inner shadow. Og den, hvis man dobbeltklikker på laget, så får man selvfølgelig den her dialogboks op. Og der kan man jo cykle rundt med det, som man synes, at man har lyst til at det skal se ud, hvilket udtryk det skal få. Men jeg synes, man kan, jamen især på tekst eller andre ting, kan man som baggrund vil man kunne anvende den her effekt. Så jeg vil sige held og lykke med det, og eksperimentere videre med det. Man kunne prøve at bruge nogle af de andre, altså for eksempel en radial i stedet for, se hvad man så får ud af det. Men det er bestemt noget, man kan arbejde videre med. Så held og lykke med det. Tak for nu.